Au. Men der er jo ikke nogen hår på. Prøv igen. Okay. Au. Hvad skal du have weekend med? Spørger du mig? Hvad skal du? Ikke? Jeg skal ikke lave noget. Okay. Jeg har en himmelsk idé. Jeg skal på teenlejr. Der er super seje ledere, andre unge deltagere og masser af fede aktiviteter. Ej, men altså, det er jo på Facebook, det sker. Nej, alt det sjove sker ude i den virkelige verden. Skal vi tage til teen weekend? Ja! Ja! Ej, teen weekend. Fedt! Ej, det gør vi. Ved du hvad? Ja, jeg vil med. Vil du med? Ja, jeg vil så gerne med! Yes! Yes! Ja!